Vi skal i gang med opgave 10, og det er fra den her begynderopgaver med de 15 opgaver. Vi skal lave den her beslag, eller hvad man kunne kalde det, og vi tegner egentlig den her form op til at starte med. Jeg vil starte omkring 0,0 hernede, og så vil jeg lave cirklerne her til at starte med. Så vi skal altså starte med en Ø15 og det er sådan R20 står der, det vil sige en Ø40 cirkel. Så lad os hoppe ind i Inventor. Der var lige en urtepot. Sådan der. Godt. Så en Ø15 og en Ø40 cirkel. Ø15, Ø40. Så skal vi have sat nogle lodrette linjer på her. Der står så 50 her fra den cirkel og 50 op, og så kan vi se, at der er et R20 her, det vil sige, at den fortsætter altså 20 op fra de 50. Så vi skal altså lave i alt 70 op her. Så hernede klik, og vi kan lige så godt gå ind og taste det med sammen. 70 op, 10 hen, og så er det, vi skal ned her. Og der kan man regne sig lidt frem til os. Vi har 20 her fra topper til den her centerlinje, og så har vi 30 ned, og så 20 plus 30 minus 10, som står her. Så kommer vi ned til den her bund. Så det giver 40, men jeg kan lige bruge en venstre til at regne efter for mig. 20 plus 30 minus 10. Godt. Og det gør vi også. Nu tegner jeg egentlig bare resten i sådan en fri hånd. Det var her, der vil jeg gerne lige have den låst fast lodret over. Sådan der. Så kan I se, der kommer også et lille symbol frem hernede. Det er sådan et tangent symbol, det her. Og det betyder altså, at den er låst fast tangent til den her cirkel. Vi mangler lige nogle dimensioner her. Så jeg starter min dimension og målsætter med 10. Jeg kan sådan set godt genbruge den her. Så jeg klikker bare på den. Og jeg ved, om I kender den her, men det er altså sådan en parameter, hvis man retter det ene, så følger det andet ligesom med. Så I kan se her 12 begge steder nu. Og hvis jeg retter tilbage, så står der 10 begge steder. Så de følger ligesom hinanden. Og nu ved vi, den her ved ikke lige, den skal være lodret, den her, som er blevet skåret nu, så den må jeg lige gå ind og fortælle den. Vertical constraint, og så er den ligesom låst nu. Det sidste jeg lige mangler, det er den vandrette linje, som vi ser her, og den skal ligge 10 fra den bund her, så den vil jeg lige gå ind og tilføje. Og vi ved ikke helt, hvor den skal ligge, så jeg laver den bare sådan, så den hænger fast i hver af de ender her, og så målsætter vi den efterfølgende til 10 fra den her. Så det er sådan set mit udgangspunkt. Jeg behøver ikke trimme de her linjer. Jeg kan egentlig bare gå ud af sketchen og så trykke extrude. Og det jeg så vil starte ud med, det er den her del af den. Vi skal extrude ud til begge sider, fordi den er symmetrisk omkring midten. Det kan vi se her. Så jeg extruder de der 20 ud først, og så har vi bagefter der står radius 20 her, så det vil altså sige, at der er 40 i bredden her. Så 20 først og 40 er efterfølgende. Jeg bruger det grønne plus, og så kan jeg fortsætte med at lave min extrude. Sådan der, og hvis vi lige vender den sådan her, så kan vi se, hvordan den ser ud på tegningen her. Den ligner meget godt. Hvis vi laver de her rundinger nu, og så laver den her cirkel, så er den egentlig færdig. Så vi går ind og laver vores fillet her på de her. Og den skal bare hedde fillet 20. Så runder den dem fuldstændig perfekt af der. Det sidste jeg skal have lavet, det er hullet her. Jeg lægger en sketch, bare ved at trykke på S og så den flade. Og
så vil jeg gerne have lavet en cirkel her. Jeg kan gå op og fange den her runding 20, og så kan jeg faktisk få lov til at bruge det centerpunkt her til min nye cirkel, som skal være Ø20. Sådan der, og den går ind og låser sig fuldstændig fast i center, som den skal, og så er det egentlig bare at klikke extrude på det, og så extrude cut.